godmorgen. Så er vi i Bramming. Vi skal køre Marsk gravel i dag. Rygterne siger, at der er vand. Meget vand. Men solen skinner. Så det skal nok blive godt. Det håber vi da.
nærmer vi os sgu afslutningen på den her Marsk Gravel. Flot solskins her. Ikke ret meget vind. Men for helvede var det mudret og vådt. Det har fandme været hårdt. Det har været vådt. Skovvej trækker sgu energien ud af benene på en. Så nu skal jeg gøre godt at komme op og få noget suppe. En cola eller en øl. Men jeg skal måske prøve igen næste år. Så tak for den gang. Så er der skillespurt. Den er mig selv.